Ark, der er godt gang i den. Klokken er kun 11. Ja. Ja, det er helt vildt. Det er sommer. Ja, det er fantastisk. Jeg er jo lidt nysgerrig. Jeg vil jo rigtig gerne vide, hvordan det hele kom i gang. Og der er jeg jo fået at vide, at det er dig, der er den helt rette at snakke med. Jeg har i hvert fald været med til at løbe det i gang, ja. Så, jamen altså... Hvordan det... kommer man på den skøre idé? Ja, hvordan kommer man på den idé? Det gør man, hvis man... Hvis man tænker, at man har behov for at give kulturlivet et lille skub i vores område, og det er egentlig det, der måske har født tanken, det er, at vi har behov for, at der sker nogle fede ting, så det er dejligt at bo her. Altså, ja. så der er nogle fede traditioner at hænge sin hat på. Vi står jo allerede nu på et ret fedt fundament med nogle andre mennesker, som laver nogle super fede ting i området, men vi synes... Ligesom at der manglede. Hvilken erfaring har du med det her? Jamen altså, jeg har lavet events tidligere, men altså, jeg er jo, jeg har ikke decideret festivalserfaring, så det er jo egentlig et spørgsmål om bare at smøre ærmerne op og klø på. Heldigvis så laver jeg det sammen med nogle sindssygt gode folk. Okay. Med rigtig tung festivalserfaring, så det er også derfor, at hvis du spørger mig, er lykkedes så godt, fordi vi har et hjernedødt sejt team. Hvor lang tid siden er det, I fik ideen, og hvordan opstod den sådan helt? Jamen, ideen opstod lige før corona, og det var egentlig meningen, at vi skulle have lavet noget, der minder om det her, lige inden corona. Heldigvis på en eller anden måde fik det stoppet det, fordi at så har projektet udviklet sig og blevet til noget lidt andet, end det, der var sådan grundtanken. Og det har så gjort, at vi har kunne få alle de her fede mennesker med, så på en eller anden måde er det lidt held i uheld, at vi lige fik sådan en lille pandemi, der fik gav os lidt ekstra løbetid til at tænke os om. Og der var langt fra, kan man sige, netop tanke til handling. Ja, det må man sige. Da I først skulle til rigtigt at tage fat i opgaven, hvordan i alverden skaffer man økonomi og tid og alt? Altså, vi var så heldige, at den lokale erhvervsforening var med på ideen, og ideen er egentlig født gennem erhvervsforeningen, og det er dem, der løber os i gang første år. Så de sikrede os ligesom en eller anden form for rygdækning adgang til medlemmer, som heldigvis også synes, det var en god idé. Så vi har fået en altså, helt vanvittig god partneropbakning. Der alle lokale virksomheder bakker bare op på en eller anden måde. Altså, det er jo næsten helt perfekt. Fuldstændig, ja. Så det er jo det, man håber. Ja, men, og det havde bare ikke kunne lade sig gøre uden dem. I år har vi så stiftet en forening, som... er festivalens helt egen, med sin egen bestyrelse. Ja. Det er en almennyttig forening, og det vil sige, laver vi et overskud, jamen så bruger vi pengene på at skabe noget mere kultur, eller kanalisere ud i fællesskaber og demokratiske indsatser i Nordsjælland. Er det helt frivilligt baseret? Vi har nogle enkelte, altså jeg får noget løn for at lave det, og vi har nogle enkelte, som også får et meget symbolsk honorar, vil jeg sige, for deres store stykke arbejde. Men ellers så er det her jo sådan noget her, det er drevet af en frivillig motor. Altså, det er jo rigtig mange unge mennesker lige nu. Nu er det vi også på formiddag, og det er første dag, inden det hele går i gang. Ja. Har du en idé om publikumsmæssigt, og hvordan det hele kommer til at forløbe? Jamen altså, jeg er meget spændt. Altså, det der foregår lige bag her nu, det er jo sådan frugten af et stort skolesamarbejde i hele kommunen. Og jeg vil tro, der er en 500-600 elever, som er for at besøge vores talkscene. Ja. Klokken 15, så åbner den reelle, eller den, hvad kan man sige, hovedfestivalen, hvor man skal have et armbånd for at komme ind. Og der er det jo meget spændende at se, hvordan billetsalget arter sig helt herop til. Har I kunne følge lidt med også sådan på salget? Har du ro i maven, eller bliver det spændende? Der er stadig sådan en lille boblende uro, fordi vi jo, det er andet år, vi laver det, og det tager noget tid at løbe sådan noget her i gang. Jeg vil tro, at hvis vejret holder, så kommer vi i mål. Altså lige nu ser du jo til det, men jeg læser godt. Ja, den har jeg nærmest ikke tjekket, for det kan mit nervesystem ikke klare. Men vi har god tro på det, og vi kan ikke gøre mere nu. Vi har knoklet nat og dag for at få det til at ske. Vi har arbejdet på det et år, og nu står vi her, og vi er i gang, og det er så forløsende. Det er jo med musik og hele pivetøjet nu her, når vi kommer hen over weekenden. Musik, hvordan har I besluttet jer for, hvad man skulle præsentere? Ja, altså det er jo en lang proces. Altså der er jo mange ting, der spiller ind, når man booker et musikprogram. Et, hvad kan lade sig gøre? To, hvad har vi økonomi til? Og så er det jo også sådan et spørgsmål om, at vi tager stilling til det i hvert fald. Hvad kan man sige? Vi har taget sådan en beslutning om, at vi har ikke noget covermusik på programmet. Vi vil gerne
ligesom understøtte den kunstneriske del af musiklivet. Ja. Så man skal selv have lavet sin musik for at komme til at spille på Folkely. Og det, det er et krav, men, men det er også en presbold til os selv i forhold til at gøre os umage, når vi booker musik, og være opsøgende og finde ud af, hvad der rykker rundt omkring i krogene. Det er en vild placering. Man kan det her mellemrum. Ja. Kan du beskrive lidt om, hvorfor det blev her? Jamen, det er totalt oplagt. Altså, det er jo etableret for en del år siden, og skulle jo på en eller anden måde være byens eventplads. Og mig bekendt var der en åbningsevent, og så er der sådan set ikke sket noget i 15 år. Så det lå lige til højrebenet, at det skulle være her. Og placeringen gør jo, at vi har en industrihavn i baghaven, som har alle maskiner i hele verden. Så hver gang vi har et problem, så kan vi bare ringe til en af dem, og så kommer de og løser det. Så, det er en stor fordel. Ja, kæmpe, kæmpe fordel. Vi har vandet lige i baghaven, vi har byen her lige foran. Altså, så jeg kunne ikke tænke mig til en bedre placering i Hundested. Er der plads til vokseværk? Fordi, altså, det kan jo være, at I ikke Ja, men der er jo bag dig, der er det, lidt over det dobbelte af den plads, som vi har indrettet i år. Så skulle heldet være med os, og folk synes, at det er lige så god idé, som vi selv synes, så er der virkelig potentiale for, at vi egentlig bare kan rykke hegnet et par meter hvert år. Nu sender vi det her i morgen. Hvis man nu sidder derhjemme og rigtig faktisk gerne vil overveje at komme herop, hvad kan man gøre? Jamen, så synes jeg, at man skal gøre alvor af sine overvejelser. Og kan man bare gå ned og købe en billet ved indgangen? Der er dørsalg i indgangen, og man kan også stadig købe på nettet. Så en kraftig anbefaling herfra. Kig forbi. Nu siger du det her med, at der har været meget samarbejde med byen og sådan noget. Altså, har man altså, når jeg kigger herudover, så kan jeg se, at der er også mange barer, boder og hele lortet, der er sat op. Ja. Altså, hvor mange tovholder er I på det her? Altså, vi er 7, som arbejder på det i vores arrangørgruppe. Og så har vi en bestyrelse bestående af 6 personer. Men derudover så er det jo drevet af 250 frivillige, som tager fri fra arbejde og arbejder om aftenerne og er hernede til klokken 3 om natten og kører og saver og hammer og banker for, at det her det kan ske. Og det har vi gjort i halvanden uge nu, og det er bare fantastisk at stå her og være klar, og vi er åbne og glade unge mennesker. Helena, du er en af de, der bliver betragtet af Mark som en af de helt uvurderlige kræfter. Præcis. Du er frivillig. Ja. Hvordan i alverden starter man som frivillig? Jamen, det gør man ved at blive spammet med indhold om folkely.dk, og vi har brug for frivillige til at få den her halvnye festival op at køre. Den startede sidste år. Så du har simpelthen set det garanteret på noget sociale medier? Præcis, præcis. Og du er fra Lyne, så det er jo ikke så langt herfra. Nej, det er lige en kilometer den vej, men også lidt Hundested. Hvordan har det været indtil videre? Det har været skide hyggeligt. Vi har hjulpet med at sætte pladsen op, nogen mere end andre, og nogen har haft børn med, og de har skatet rundt imens og fået en kage, og så har vi banket lidt ting op og båret drikkevarer ind og pap ud. Og, altså, hyggeligt vejret har været godt, og det har bare været sådan lidt familieagtigt. Alle har hjulpet til. Og kan I mærke, at det er lige om lidt, det går i gang så? Ja, jeg synes, vi kan mærke det nu på, altså, der begynder at være folk, der spørger, hvornår er der musikprogram, og hvornår er der alkohol, og hvornår kommer de shots der, og hvad med det der Uno der, og hvornår spiller de, og ja. Ja, men lige nu er det mest skoleklasser. Hvad har du beskæftiget dig med som frivillig? I har jo forskellige opgaver. Ja, jeg er sådan en bar-type. Så vi har det er noget med nogle breezer og nogle shots og sodavand også, og så fylde op der, og så være tilgængelig på pladsen, hvis der lige er noget ekstra, der skal slæbes ud. Det kunne være nogle flager eller nogle sugerør, der skulle hentes, et eller andet. Og så bare, du ved... Så er det en hjælpende hånd? En lille hjælper, ja. Ja. Har du fortrudt, at du har meldt dig til, eller du ser glad ud nu? Nej, jeg har sgu ikke fortrudt. Jeg synes, det er vigtigt, at vi bakker op om den her festival, fordi det er jo en folkets festival, men også en festival, der sådan gerne skulle samle byen, og også gerne lidt fra nogle af de andre større byer. Og sådan, du ved, fællesskab, tilhørsforhold, bla bla bla. Alle de der pisse vigtige ting, der binder byen og folket sammen. Ja, og man kan også sige, at de har sukket længe efter, at der skulle være noget som ja, det her. Ja, præcis. Det er præcis. Også rigtigt. Altså, jeg synes, der har manglet noget. Man har haft noget sandskulpturfest, men det er jo slet ikke så meget liv og gang. Nej, det her med 3 dage, hvor det både er det børn, det unge, det voksne, det gamle, og der er også kunsten, hvor de laver alt muligt kræer, og
Altså, jeg synes, det kan mange forskellige ting. Så kan man lige tage en dukkert, når man er træt af at høre musik, og så kan man fise på... Ja, ja, lige ryge i havnen, eller gå i sauna, eller hvad man har brug for, og komme tilbage og høre noget mere. Lige nu er der jo helt vildt mange unger. Kan du lige fortælle, ja, hvorfor der er så mange af dem? Ja, men det er en masse skoleklasser fra kommunen. De store klasser, udskolingen, som kommer her med deres undervisere, fordi der er fokus på unges mentale trivsel i den her festival. Og det synes jeg er skide vigtigt, fordi der er jo mistrivsel og alt muligt. Og så har der været nogen at fortælle lidt om, hvad er fedt, hvad er ikke fedt. Og der er nogle workshops, ja, hvor de arbejder med noget SoMe og nogle forskellige trivselsproblematikker, kunne man vel kalde det. Ikke? Så gætter jeg på, at de smutter jo inden festivalen officielt åbner, ja, med barne, ikke også? Jo, jo. Og så fiser de hjem, og så kommer de herned igen med deres venner senere. Og jeg ved, der kommer også en masse hjem fra efterskole i weekenden. Så mødes de her og teamer op og siger hej til de gamle og græder lidt og fester og tager hjem søndag bagstive og sådan noget. Det er både druk og dans og foredrag og alt muligt. Der er også talks og... Altså, der er egentlig noget, synes jeg, for enhver smag. Og så er det bare, så er det bare en masse folk fra området, ikke? Jo, og hvis man nu sidder derhjemme og tænker, måske næste år kunne jeg godt tænke mig at være frivillig. Hvor meget arbejde skal man tro? Altså, hvor meget tid skal man tage af til det, synes du? Jamen, jeg synes faktisk ikke, det er så meget. Altså, I har 250 om, det kan jeg forstå. Ja, og du skal lægge 2 gange 5,5 timer. Og plus 3 timer enten til opsætning eller nedtagning, og det er også skidehyggeligt. Og så er det, så har du en billet til hele festivalen, og så tager du forhåbentlig dine onkler og dine børn og dine hunde med. Og, nej, ikke hunde, dem må du ikke tage med, men alle de andre, ikke? Det var godt, du lige sagde og så, det. Ja, det er vigtigt. Og så næste år så bliver det forhåbentlig endnu større, og endnu flere kender til det, og vi skal jo have gang i det her, så det er jo sådan, man må gerne lægge mere end de der 12-15 timer i det. Det er der masser, der har gjort, og super respekt for dem. Det er også svært at tælle timer, synes jeg. Og det er lidt svært. Man har også lyst til bare at blive her. Altså, man har lyst til at få det til at virke, ikke? Du melder dig igen næste år. Ja, helt klart. Og der er også noget efterfest og sådan noget, ved jeg. Så der er mange gode grunde til at være frivillig. Jeg har været frivillig på smuk fest, ja, over i Skanderborg. Det var jo også super hyggeligt. Ja, ikke også? Ja. Jamen, det er sgu meget fedt, når man kommer fra arbejde, og så lige, man først er man sådan, ej, jeg kunne bare ligge på sofaen, men så kommer herned. Så er det alle pengene værd, altså. Fordi det, jeg kunne bare fingre for det værd. Ja, lad os håbe, det fortsætter sådan her. Men altså, regn, så tager vi det med os. Jeg tænker, folk kommer alligevel. Altså. Det håber jeg der. Jeg håber, det her bliver så stor et succes, så det bliver en fast ting. Ja, vi skal have det op at køre igen næste år, og næste år igen. Ja. Og til når jeg er 90, så skal der være, skal jeg komme skal i rollator. Og... Det var jeg med til at starte. Ja, ja, præcis. Og så kommer alle dem, der er de helt store. Eller også, det behøver de jo ikke. Det kan også bare være sådan her. Det behøver jo ikke at være Smukfest 2, vel? Altså... Det kan også blive for stort. Ja. Det ved man over i Tisvild Leje, for eksempel. Der er mange, ja, der går, som starter, det bliver vokset lidt. Præcis. Vi skal finde det, der virker for byen, ikke? Jeg synes, det her virker. Det her format virker. Mange tak, Helene. Selv tak. Rasmus, ja, nu faldt jeg bare over jer, og jeg kan faktisk bag os helt egen kaffevogn. Det gør vi, ja. Hvordan i alverden kom det i stand? Vi er 4 gode venner, der har sabbatår. Stoppet på gymnasiet her for 1,5 år siden, og så kedede vi os lidt i den daglige rutine med bare at være på arbejde. Og så er vi 4 gode venner. Vi er alle sammen en stor portion for kaffe. Og synes, der var et problem med, at der ikke var nok af de her kaffevogne, som ligesom havde noget kvalitetskaffe. Så det satte vi en stopper for. Vi havde en mission for ligesom at prøve at få noget kvalitetskaffe ud på markedet. Hvordan i alverden bliver I enige om, det har jo kostet nogle penge, ikke også? Det har det. Vi arbejdede i et halvt års tid før, for ligesom at spare op til det her. Og så kom vi på ideen, da vi var ude at rejse sammen. Okay. Og så nu efter, så havde vi købt 2 af de her vogne. Så en kaffevogn og en isvogn. Det er altså en ret vild idé, hvis du spørger mig. Det er hyggeligt. Hvordan er det gået indtil videre? Super godt. Der er travlt. Vi kommer ud på nogle festivaler her som Folkely, hvilket er super, super fedt. Møder en masse mennesker, og der er en masse arrangementer. Så det er virkelig, virkelig sjovt. Det er mega godt. Vi skal være alle 3 dage, så det bliver så dejligt. Jeg er så fikker for, at det går godt. Tusind tak. Tusind tak. Tak for det.